Yeah, yeah. California, hey, uh-huh. Sunday afternoon, baby. Pull it out, the low, whip it out, pull it out, drive it out, drop it out. You know, I got chrome and paint. Nigga, what you think? I got chrome and paint. Bitch, what you drink? I got chrome and paint. Smoking that paint through my chrome and paint. Street life, street life. Dance on paint, street life. Wrong nigga, too fucking grown nigga to go for that nigga. I ain't your whole nigga. I got a hair trigger. I am the dome splitter. Hello, Vic. Ja? Vi bliver altså lige nødt til at finde ud af noget med vores 18 års. Ja, god idé. Det er mere der på tide, jo. Ja, altså, der er kun en... Der er ikke så lang tid til endnu. Der er kun en ikke så lang tid, men ja. Hvad tid skal gæsterne egentlig komme? Jeg synes gæsterne de skal komme klokken 21.00. Mellem klokken 21.00 og 21.30. Ja. Så har jeg en halv time at løbe på. Tror I det er fint? Ja? Det er ikke for tidligt. Du tror ikke de er langsomme eller noget? Jo, men det er præcis derfor. De kommer altid for sent. Ja, du har. Kender vores venner, ikke? Så. Kan I regne med en sang om det? Laver en sang om det senere. Kom og se dig. Hvor er det egentlig, vi holder det hen? Vi holder det i Chris Barkby. Der er, det er et nyt sted. Der er ikke så mange, der holder fødselsdag i der. Men det er det, der hedder Centerhuset. Er der nogen, vi kalder det for. Men vi skriver adressen ind på, på begivenheden. Nå ja. Centerhuset. Der bliver lige, altså folk, de kender jo ikke. Der bliver ikke holdt så mange fødselsdage. Altså. Nej, det er... Ja. Det er i hvert fald Græs Barkby. Det er Græs Barkby. Vi kan bare skrive på vores hjemmeside der. Yes. Vores egen hjemmeside, facebook.com. Du måske se den. Nej, de har nok ikke set den. Martin, jeg tænkte på, skal vi ikke få ned det der med bare priser? Martin? Vi skal lige, er det ikke meget, der skal svare dig nu, om bar og priser, hvad det er for noget? Jo, sig fra, min dreng. Bar, skal vi have bar, og skal der være noget at drikke, hvad skal der være at drikke? Der skal være bar, vi skal have noget at drikke. Tre forskellige drikkelser, 4, 5, 6, og en overraskelse, 7. Der vil komme de tre forskellige tændt, der. Så vil der komme tube ball. Hvad kommer det til at koste? Face. Hvad kommer det til at koste? Ja, jamen, det kommer til at koste... De tre tænder, det nummer, de, hvor de har det nummer der? Ja, 1, 2 og 3, ikke? 7, 9, 13. Ja. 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 Det er omkring. Og så... Blå, rød, gul. Det kan vi også godt sige. Yep. De kommer til at koste 5 crowns, 5 kroner. In your face. In your face. Og øl kommer også til at koste 5 kroner. In your face. Also, auch in your face. Okay. Auch, ja. Yeah. On Deutsch. On Deutsch. teknisk fejl. So sorry. Skal vi tage den op? Nej. Okay. Nej, det kører vi lad den. Kan den køre. Okay, der vil også være drinks, som vi selv laver til... Vi laver dem ikke selv, vi har bartender. Vi har bartender, vi ja, hyrer bartender. Vi har hyret den mest festlige bar. Og det er ikke vores bar. Nej. Vi kender dem overhovedet ikke. Nej. Men det bliver den festligste bar. Ja. Crazy. Crazy. Der vil være rum and coke. Rum og cola. Og en dansk. In Vegas. I don't speak English. Hvad er det? Til 10 kroner. Til 10 kroner, du? Vodka juice. Vodka juice! Til 10 kroner. Ja. Så var der også noget andet. Vi skulle også have en overraskelse til noget. Nå ja, der kommer faktisk også en drink, som vi ikke vil oplyse nogen om. Overhovedet ikke nogen. Vi kalder den... Sweet 18, Martin Overbeck Special. Årgang 99. 09. Shit. Nå,
Jeg tror vi er det ikke det? Jeg tror det er det. Jeg tror det. Get a nigga home. You can die in the streets all alone. Seneste udmelding, okay. Den seneste udmelding, det skal være den 8. 1. 1. april. Fordi så kan man huske det, ja. Når man får løn. Det er jo meget rart. Så kan man huske det, fordi så der sker der noget godt, at man får løn. Og så sker der også noget nederen med, at det er vores fødselsdag på 16. Ja. Det bliver kedeligt. Men I skal huske at spare op, fordi I skal have mange penge med. Alle sammen, faktisk. Alle sammen. Alle jeres penge. Det, I behøves næsten ikke at tage selv sprudt med. Det behøves I faktisk ikke, fordi vi har nok, og det er billigere end i Danmark. Meget billigere. Og så er det meget mere lækre. Det er mums. Meget lækre. Rigtig mums. Meget mere mums end i Danmark. Men kedeligt. Men det bliver kedeligt. Så no stripper. Ja, no stripper. Vi ønsker også økonomisk støtte, som man kan sige. Intet sprut. Vi ønsker også ikke sprut. Med hans penge, ikke? Eller nogle oplevelser. Penge? Penge og oplevelser. Ja. Helst penge. Det er ikke noget med nogle gamle DVD-filmer eller sådan noget. Det er nej. Så husk at svare senest, I deltager den 1. april. But I can get away with anything I say and you would love it. The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my PB go.